Yes, yes, vi roller. Det er Paul DC. Det er Run for Cover julekalender. Det er Run for Cover Lens Kit, der sidder ude på optikken på telefonen, for at få det til at se lidt mere lækkert ud det hele. Hvad mener du? Boom! Hold da kæft, mand. Sygt nok. Den skal du have. 150 kroner. Run for Cover. Nå, det var slet ikke derfor, vi er her. Vi skal snakke om vinyler. Jeg stikker hånden ned i godteposen. Og kæft, mand. Der er sgu da ved at være tømt. Vi skal snart have en ny kasse fra København. Lad os se. Hallo. Camp Low, Uptown Saturday Night. Super fed plade. Jeg glemmer så tit at anbefale nogle tracks på de her plader. Men hvis man ikke allerede kender Luchini, så skal man jo fandme have tjekket det nummer ud, fordi det er jo en monster klassiker. Det her er en sjov plade. Den kom i, hvornår? Bum, bum, bum. Ja, 2010. Tak, assholes. 1997. Og det, der var ret sjovt ved Camp Low, det er sådan deres eneste plade, som er sådan virkelig god. Man har ikke hørt så meget til dem, siden de har lavet en plade for nylig, som er fin nok, men det her er en klassiker. Og det var et eller andet med, den er sådan meget, meget, når man samler til hiphop, så samler man jo meget soul og jazz og alt muligt andet. Den her sådan mere, virker til at være mere funk-samlet. Det er en ret funky, ret glad, dansabel plade, som cover også antyder. Og så var det de her to super smooth rappers, som også gik op i og se super smooth ud i deres tøj, og sådan havde den der meget bløde stil og sådan noget, som var ret anderledes i sådan en genre, der handler meget om at være hård og hardcore og sådan noget. Super, super fin plade. Den kan jeg godt anbefale. Som sagt, Luchini, skynd dig at høre det track, det er super vildt. Godt. Hey!